Jeg er fra vandværket. Vandværket? Jeg har ikke haft noget med vand. Har du ikke fået noget brev? Jeg skal bare ind og lave nogle målinger af dine rør og... Nå, men så kom indenfor. Tak skal du have. Ja, vandmåder er nede i kælderen. Jeg vil starte med at kigge på nogle radiatorer, tror jeg. Okay, du kan kigge på dem ind i stuen først. Stuen? Jo tak, det lyder godt. Farmors. Hun havde været meget syg, og på sit dødsleje, der gav hun uret videre til min far. Ja, det lyder meget sørgeligt. Min far døde i krigen. Efter krigen vendte soldaterkammeraten hjem og gav mig uret, som han havde lovet min far. Nå, skal jeg gå ud og lave noget mere kaffe? Ja, det lyder godt. Uret betyder så meget for mig.
Før han døde, gav han uret videre til sin soldaterkammerat. Hun havde været meget syg,